Ja, var det fedt at stå her. Det er jo en kæmpe scene. Eller sådan, altså den er jo motherfucker stor. Og jeg har Tessa kommer og spiller i morgen, så jeg tror bare, der er lidt næver på, eller et eller andet. Sådan er det jo. Ja, men jeg prøver lige at sådan tage mig sammen, fordi det kan jeg godt finde ud af. Det ved jeg, at jeg kan. Så nu kommer der en mere. Og den hedder Spejl af beviser. Ja! Du siger pænt, at du ikke har overskud. Det er bare en anden måde at sige, du ikke overgår mig. Hvor mange gange skal jeg sige, at jeg er forelsket, før det skræmmer dig? Hvor mange gange skal jeg grave, før du kommer mig? De samme roser på din vej, de mangler farver ligesom dig. Og selvom det er sommer, og der burde være lys, så har mørket fanget mig. Du er et spejl af beviser, der beviser, jeg har gjort det igen. Du har åbnet mig som en bog, og du har smækket den i
det næste vi vil spille, det har jeg ikke selv skrevet. Men vi fik en opgave for, og så synes vi bare, at det lød meget godt, egentlig. Så det vil vi gerne spille nu. Det er et nummer af Mads Langer. Sig mig, hvordan jeg skal sige farvel.
Ja. Mega fedt publikum. Altså, mega fedt. Der er jo mange, faktisk. Jeg ikke Nu vil jeg vil gerne spille noget lidt mere sådan low-key, eller hvad man kalder det. Jeg vil gerne spille nogle sange på min guitar. Og tak. Okay, så jeg tror faktisk, nu bliver det sgu lidt personligt, men det er fordi, jeg kan ikke stå her og være sådan, lade som om, at alt bare er sådan helt okay for mig. For det er det faktisk virkelig ikke lige nu. Jeg er sådan ved at skide i bukserne. Ja, det kan sagtens være, og det er meget mærkeligt for mig, fordi jeg plejer faktisk, det lyder så pick me girl-agtigt det her, men jeg plejer faktisk ikke at blive så nervøs, men åbenbart lige i dag, så er alt sådan, altså klappen er bare slået ned fra mig. Jeg ved ikke, om I kender det, hvis I skal op til en eksamen eller et eller andet, som bare er sådan, det er vitterligt det, der sker for mig lige nu, og jeg ved ikke, hvordan jeg skal håndtere det, to be honest. Så det, jeg har virkelig, altså sådan, jeg er sådan der, det skal bare ske. Men fuck, jeg har det sgu egentlig lidt mærkeligt. Men, tak. Ja, og nu skal vi jo til nogle sange, som måske er lidt mere sådan, måske beskriver det egentlig lidt den her følelse, jeg har lige nu. Så det er måske meget godt, egentlig. Så kan man, ja, nu skal jeg også stoppe med at snakke. Det var ikke, ja, 2 sekunder. Godt, og den her sang, den er der nok nogen, der har hørt, hvis de går på MGK. Den hedder Stikkontakt, ja, og den skal vi bare høre nu. Jeg ved ikke hvorfor, at jeg ikke ser, at du ikke vender øjne af mig. Og jeg ved bare ikke hvorfor, den der stikkontakt ligner lidt dit ansigt. Kender I det, når der er de der træhuller i stikkontakten, og det ligner lidt et ansigt. Til at bestemme, hvad der er forbudt. Når man går på en sti alene med hånden fuld af sprut. Og jeg ved ikke hvorfor, at jeg ikke kan få den der stikkontakt ud af hovedet. Men det er nok fordi jeg kigger på den lige nu, mens jeg skriver. Jeg tror lige vi skifter tonerne ud. Jeg tror lige at jeg bliver nødt til at gøre det her lidt mere ærligt, men jeg ved ikke hvad ellers jeg skal gøre for at få mine frustrationer ud. Der foregår bare så meget, jeg ved ikke hvordan jeg skal få det ud. Så det ikke
Tusind tak. Jeg ved ikke sådan, jeg tror, at den her sang betyder egentlig ret meget for mig. Hvorfor jeg også bliver ved med at spille den. Og sådan, altså jeg ved, min mor hun sagde, altså det er jo en dårlig sang. Og jeg var sådan, og det er lidt fucked up. Jeg ved det godt. Men det sagde hun altså. Og så var jeg sådan, ja, det kan sgu godt være. Men altså, jeg kan fandme godt lide den. Og det er fordi, at den bare blev skrevet. Og altså, den blev bare skrevet ud. Altså, af hvad fanden det var, jeg lige tænkte lige der. Og der havde jeg bare psykoangst. Og det betyder faktisk ret meget for mig at synge det, imens jeg har angst lige nu. Fordi sådan, det gør egentlig ret meget. Fordi jeg kommer fuldstændig tilbage til den følelse. Det var faktisk ret vildt. Ja. Okay, den næste sang, jeg vil spille, det er faktisk en sang, jeg skrev, da jeg var sådan 12. Og som jeg lige har finpudset lidt. Men der er egentlig ret meget af det, der er bevaret. Og det handler om en meget ubehagelig oplevelse, jeg har haft. Og den faldt jeg over, og så tænkte jeg, ved du hvad, den skal sgu ud i verden. Jeg skal lige... Væk med den! Fuck Cabo! Ja, fuck det lort. Altså, det er kun for folk, der ikke kan finde ud af at spille musik. Er det ikke? Jeg er din vanvidskappe. Du dækker dig til, lægger dit sind i mine hænder. Jeg er din vanvidskappe. Du dækker dig til, imens jeg blafrer i vinden. Når jeg husker tilbage, ja, så ryster jeg. De ting du sagde, og når jeg kigger på dit vindue, så husker jeg alle de ting, som du sagde. Dit hvide skæg på mine kinder, du brugte mig. Jeg kamuflerede dig, og nu falder alting ned fra himlen. Som små noter, du har skrevet på mig, bedækket mig, du har klistret dem fast, sammen til uendelige tider. Du har klistret dig fast, jeg er fanget i dit klisterbånd. Du forlod mig en juledag. Jeg tror, det var min fødselsdag. Jeg er din vanvidskappe. Du dækker dig til, imens jeg blafrer i vinden. Og alting falder ned fra himlen. Som små noter, du har skrevet på mig, bedækket mig, du har klistret dem fast, sammen til uendelige tider. Du har klistret dig fast, jeg er fanget i dit klisterbånd.
nu vil vi spille lidt videre, og så vi skal lige have lidt god, altså nu skal der lige ske lidt, ikke? Kæft, jeg skal have mange øl efter det her. Altså, kender I ikke det? Eller er det bare mig? Okay, det er godt. Okay. Skal jeg tage stikket ud af den? Nej. Jeg har mulet den der. Hej, det er godt? Ja! Godt, mand. Jeg har det også bedre. Ja. Min trompetist siger, at jeg skal sige en joke. Det tror jeg ikke, jeg kan. Men jeg kan jo altid fortælle den om Abdullah fra havet. Og ja, vi kører.
Yes. Vi er nået til en sang, jeg også skrev, da jeg ikke var så gammel. Den betyder ret meget for mig. Ja, jeg glæder mig til at spille den for jer. Some
Og nu kommer der nogle andre, der skal spille, og det bliver mega godt. Tak for at lytte.